den her bold trille lidt, og så forhåbentlig få en god underholdende fodboldkamp mellem AGF og Silkeborg. I hvert fald en interessant måde, de lægger ud på her. AGF direkte kører på. De har været lidt overmodige, har ikke haft kvaliteten til at spille sig ud af det høje pres for Silkeborg. Adamsen, der sparker. Glemmer det sparker. Den skal han altså flyve efter. Peacock Farrell. Mærk selvfølgelig med området omkring det forreste område. Mest af alt igen. For din flæk. Godt ind, og det er fantastisk hjørnesparker. Den danser på linjen. Men på ikke i kassen. Men der ser vi, hvor uhyggeligt stærke det er på de her standardsituationer igen. Andersson. En udfordrer. Sonne. Det er godt træk. Andersson. Og der ligger han, hvor han skal ligge. Patrick Mortensen. Han er nærmest født i det lille felt. Og her scorer han til 1-0. 1-0 til AGF efter 43 minutter. Det er Sonne, der tror. Det er smukkest det her. Og det er der, Nier skal ligge, Thyssen. Det er det. Og tierne skal kunne det her, som Andersen gør. Tage sagen i egen hånd. Gå forbi sin direkte modstander. Lave præcis godt back. Se en targetspiller, der ved, hvor han skal stå og hvad han skal gøre for at sparke den i mål. Han står ikke og venter på, at den kommer over til højre. Den skal bare sparkes ind. Fremragende sat op. Og Andersson. Bedre på bolden var så inde på Ken Nielsen. Ja, men han har også set Adamsen. Nu skal vi lige følge. Det er et fantastisk indlæg. Og tæt på 2-0 her ved Patrick Mortensen. Og så er Poulsen i en omgang. Det her var fint. Her ser vi Andersen sætte Tove på igen. Og så det her kælende indlæg. Nej, hvor den ligger godt. Så Poulsen lige. Flækker godt videre. Poulsen afslutning. God redning derinde. Ja. Nikolaj Larsen. Ja, Poulsen, der forlænger den ind i gryden igen, og det er ham selv, der kommer til afslutning. Skulle det ikke kunne lykkes her? Kusk, han kan sætte ting op, det ved vi. Kasper Kusk. Ja, ved du hvad? Og glemmer det indlæg. Det er fremragende sat op. Mulighed her måske, og så kæmpe redning, og så får han udlignet. Alexander Lind her til sidst. Han er en joker, han gør det igen på bænken. 21-årig center forwards. Scoret mod Vejle, og scorer igen her. En aflevering Thyssen fra Kusk. Hvorfor får han så meget tid der? Det er fuldstændig vanvittigt set med AGF's briller. Herfra kan alt ske, og det selvfølgelig er det Lind, der skal score. Selvfølgelig er det. Den her, den er slået snorlige. Tingstedt, god redning i første omgang. Og så står han der, hvor en angriber skal stå. Så smasker han bare op i nettaget. Godt af Sonne Tingstedt. Kusk, som igen gør en forskel. Ja, det gør han altså. Prøv lige at se her. Ja, han tør fuldstændig sætter her. Kasper Kusk. Oliver Sonne. Prøv at klire den her. Adamsen med højrebenet. Hvad med her? Ja! Og de ender med at tage alle 3 point Silkeborg. Så er Tingstedt stille og roligt over det lange hjørne. Fuldstændig vild udvikling, vi har på kampen her i Aarhus. 3 point. Vi er jo netop inde på deres kampprogram, for svært det ser ud. Med et nederlag her også, så scorer de 2 i overtiden. Den her venstre fod. Hvad siger du så den? Jamen, han ved, hvad han vil jo. Han ved præcis, hvad han vil, Tingstedt. Ja, skylder os en. For Rygende sparket ind. I det lange hjørne, der kan han altså ikke gøre noget. Peacock Farrell. Ja, de skal løbe mistede det hele til sidst. Mølgaard. Akoto lægger den ind. Nedfaldet her. Duhlund kan få reddet rundt. Duhlund bliver blokeret. Så vil de have straffe. Appellerer de for straffespark. AGF-spillerne. Drama i Aarhus. Det er interessant, det her. I overtiden. Han skal ud og kigge på den. Og det er jo måske fordi, at... Men det er jo hele sekvensen der, hvor han rammer bolden. Han blokerer bolden, og så går han op på en arm, der er på vej ned i støtte på græsset. Arm jo ikke prøver at tage armen ind til kroppen, og hvad gør han her?
Han dømmer straffespark nu. Det er så vildt. Og så er det Andersson, der tager det. Skal han blive på stregen? Nikolaj Larsen. Michael Andersson. Og han sætter den op i taget. Scorer stensikkert. Og gør det til 2-2. Og Ken Nielsen ryster på hovedet. Han tror, det er løgn. Han gider nærmest ikke at være på stadion. Der ligger Ken Nielsen med Nielsen. Og den her, den er eksekveret helt fantastisk med det pres, der er på ham. Han har været den offensive oplevelse for AGF i kampen.